Hej og velkommen til Susannes. Det her det er en video om side 9 i vores serie, der hedder Byg dit eget album 2. Den her video den bliver lidt anderledes end de andre, og det gør den simpelthen, fordi jeg har faktisk lige lavet videoen. Og da jeg så laver et kontroltjek på den efterfølgende, så viser det sig, at den mikrofon, jeg brugte, den skratter faktisk stort set hele videoen igennem. Og derfor har jeg prøvet at skifte til en anden. Så det vil være lidt anderledes i dag, fordi nu skal I se her. Nu flytter jeg det her. Jeg har faktisk allerede lavet siden. Den side, I skulle se mig lave, var en helt ny side 1. Basisside 1. Det er den, der åbner denne her vej. Og det var en tag. Jeg tænker, I har set mig lave tag før, så det behøver jeg ikke at lave igen. Men jeg tænker, at det her, det bliver jeg nødt til at lave en video på. Man kunne selvfølgelig også bare gå over og se album 1, og så se side 9 og se, hvordan jeg laver den her. Men det er jo målene, at I primært er interesseret i. Så det her system, det laver jeg simpelthen igen med noget helt andet papir. Så vi hopper helt over en anden boldgade med at gøre det samme. Jeg skal bruge 2 Brad. Det skal jeg for at lave ekstra sikkerhed i det her album, når man sætter det fast her. Så skal jeg bruge noget basiskarton. Jeg skal bruge en basisside 1 og en tag, som vi ikke gør noget ved i dag. Og alt det har jeg fundet frem til. Men først så vil jeg lige starte der, hvor vi altid starter, og det er ved vores storyboard. At det album, som denne her er en del af, det er jo et album, der ender ud i 9x7¼. Temaet det er base dame. Der er 6 sider, og det vil være side 1-12, hvor det her det er side 9. Vi har en basisside, uanset om man vælger basisside 1 eller 2, så har den det her slutmål. Og da det er basisside 1, så har vi en tag, der hedder A4x6¼. Nu hopper jeg så over til det, vi skal lege med i dag, fordi jeg jo har lavet en video, der desværre ikke var til at høre, hvad det er, jeg siger. Jeg skal simpelthen arbejde med det her papir, som er noget for søsterne Grene, der er købt i 2019. Lige nu er vi rundet, så vi er i 2020. Jeg arbejder med drengeudgaven, og jeg har valgt at lave det ganske simpelt. Så det bliver simpelt på den måde, at jeg har en tag, vi ikke gør noget ved, men jeg har den bare, fordi den er i min sæt af sider. Det her det er en basisside 1, ligesom på de sorte. Så har jeg 3 hvide, som bliver det, vi laver selve flip-albummet i. Og så har jeg valgt lidt karton. Det her det er ikke som sådan karton, når det kommer fra fra søsterne Grene. Så er det 120 grams papir. Så det er ikke så kraftigt, men jeg kan stadigvæk godt lave det her, som jeg skal ud af det. Så det vi simpelthen gør, vi kaster os ud i at lave det, selvom at motivet er lidt forkert, så er det det samme, der skal laves. Når man arbejder på sådan et flip-album, eller waterfall, som det også hedder, der findes jo mange typer af waterfall, og det her det er et waterfall med træk, eller et flip-album med træk. Vi laver også nogle af de ganske simple. Hvis man har set min video fra side 9 på album 1, vil man opdage, at jeg lavede lidt fejl undervejs. Det gør jeg ikke i denne her, nu har jeg helt styr på, hvad der skal. Men når man laver sådan et album, som det, eller sådan en sådan flip-album, så det man lægger ud med, det er at skære noget til sin basisside. Og på min basisside, der vil jeg have det her. Og de her ark, de er ikke helt 12x12, så nu skal jeg lige måle. Jeg ved, jeg skal bruge 6 tommer. Det har jeg her. Og så skal jeg bruge en højde. Den har jeg her. Og så er der lige noget, jeg glemte, men det tager vi lige om lidt. Det er ikke så vigtigt endnu. Sådan. Så. Det her vil være min basis.
Og den her, den sværter jeg ikke. Jeg har sværtet frem for at minde jer om, at vi det oprindelige album sværter. Det vi selvfølgelig skal starte med at gøre først, det er, at jeg finder lige en blyant et eller andet sted. Der. Det er, at man skal lige kigge på den her side, så skal man se, om der er noget, der er lidt skævt. Og det er det her faktisk. Herude. I hørte. Der er den lidt skæv, så det her vil være min montageside, og siden i mit album vil altid være herover, fordi jeg har ulige sider til højre, og så har jeg lige sider til venstre. Så jeg skal montere i den side, og det gør jeg lige på begge sider. Det er simpelthen for at sikre mig, at jeg vender det rigtigt hver gang. Nu lægger jeg den her til side, fordi det her skal monteres, men det skal det ikke endnu. Og i det her tilfælde, der er det her tyndt papir, og der bliver altså noget træk i det. Så jeg håber, det holder. Men det bliver jeg nødt til at prøve, fordi det her det er så lidt en lejeside, kan man sige. Det er den her, jeg skal bruge. Den rykker jeg lige til side. Jeg rykker også lige det her til side. Sådan. Der. Så starter vi med det her. Vi skal bruge den her, der løber her. Den er 5,5 gange 1 tomme. Så allerførst, så laver jeg noget, der er 1 tomme. Sådan. Og så skal den være 5,5 lang. Den er her. Så tager jeg lige et frisk stykke karton. Nu skal jeg have det, der hedder træk- og slipdelen. Det har A4 højde og A4 tommer den vej. I hvert fald som udgangspunkt. Så er det det, vi starter med. Sådan. Den har jeg her. A4 gange 4 tommer. Så skal jeg have mine flip-felter. Og dem har jeg 6 af. Og de er alle sammen 4 gange 4. Så jeg laver en stribe 4 gange 4. Det var 2. 3. 4. Og 6. Nej. Nu smed jeg jo noget ud, jeg skulle bruge. Hvor blev du hen? Der. Jeg troede, det var en rest. Jeg tjekker lige den her. Jo. Sådan. Og så skal jeg faktisk ikke bruge mere. Det vi skal allerførst, det er, at vi skal tage et scoreboard. Den er her. Og i dag, der vender jeg den om. Det behøver I ikke, men det gør det lidt nemmere for mig, fordi jeg skal arbejde i nu den her på hovedet, men jeg skal arbejde i halve tommer, og da jeg er højrehåndet, så det her scoreboard er nogle gange irriterende, når man vender det rigtigt, fordi så skal man holde her, og så skal man gøre det heroverfra. Så nu gør jeg det her, og jeg skal simpelthen lave en scorelinje i en halv hedder det, og i en tomme, i halvanden tomme, i to tomme, 2,5 tomme og 3. Det vil sige, hver halve tomme ind til 3. Der har jeg nu lavet en false linje. Så. Nu har jeg den. Så har jeg falset den vej, så vender jeg den om. Og så bøjer jeg nu ned på alle mine falselinjer. Eller op, eller hvad man vender. Væk fra mig selv.
alle 6, som jeg har. Og sådan. Det jeg har lavet nu, når jeg vender den her vej, det er så faktisk det, som alle siderne kommer til at være på og blive drejet af. Og det her, det er mit hivehåndtag. Det er for langt, men jeg skal nok korte det af, når jeg ligesom har styr på, hvor langt det skal være. Så hopper vi over i de her 6, som er vores flipsider. Det jeg gør nu, det er, at jeg folder den her, så jeg har det ene led fremme her. Så tager jeg noget lim, og så putter jeg kun lim på det her led. Og jeg passer lidt på, at jeg ikke froser med limen. Så tager jeg denne her, og får den til at passe på det her led. Nå, den driller lidt. Sådan. Sådan. Nu har jeg fået den på. Jeg vender lige om her og giver den lige en ekstra hernede. Så nu har jeg simpelthen på det første led har jeg sat en side på det første. Nu skal vi så arbejde med det næste led. Det er den der. Der gør jeg så det samme. Jeg bukker den, så jeg har ledet oppe. Og så putter jeg lim på den også. Sådan. Og så sætter jeg den næste 4x4 på. Sådan. Kører lige en tilbage. Og falder så godt igen. Og kører den fremad. Og så skal jeg tage det næste led. Den er der. Og bukker sådan, så jeg har en ny flade at lime på. Så vi når til vores side 3. Og det er faktisk ligesom, at den side, jeg satte på før, den er lidt bredere, tror jeg. Men det trimmer jeg lige om lidt. Det går nok. Ja, som om den er en lille smule større. Ja, den også. Jeg tager lige en saks, og så retter jeg, den har været en lille smule skæv i min skæremaskine, tror jeg. Ej, ved I hvad? Jeg tror, jeg hopper herover i skæremaskinen, fordi det er ligesom, det driller mig, det her. Det kommer det så også til her. Det kan I ikke lige se, men jeg leger lige her over min skæremaskine. Og får lige kørt det ekstra af, der ligesom var på. Håber jeg. Sådan. Det vil sige, at vi havde 1, 2, 3, og så rykker vi den, og så har vi gang den fjerde flappe. Den sætter vi så på. Nu er jeg så spændt på, om jeg fik kortet for meget af. Så må jeg gøre det igen, når jeg er færdig. Vi sætter på. Nej, det er fint. Sådan. Og giver den en god trykke. Folder lige en gang tilbage og giver den en tryk. Tager en tur mere og giver den en tryk. Nu kan I næsten fornemme det her flip-system. Det var 1, 2, 3, 4. Så rykker vi den en mere. Så har vi nummer 5. Guldstrygende. Så håber jeg, at den her video ender med at have lyd uden en masse skratten retten. Fordi det var dog for forfærdeligt at høre på den første. Det er jo derfor, at vi arbejder nu med andre farver i denne her video. Vi kører lige en tur mere. Og tager den sidste. Sådan. Og sætter siden på. Der.
skubber den pænt ind, så det ser lige ud her. Her ned langs siden. Sådan. Så kører vi lige alle delene en tur tilbage. Sådan. Nu har vi så simpelthen lavet det her træk, og hvis man legede den her sad fast, og man træk, så ville den lave det her. Så det er det, vi skal. Hvis man kigger på denne herover, så er rundet hjørnerne her. Også runde hjørnerne der, og runde hjørner her. Så det gør jeg lige på denne her også. Det vil sige, at jeg tager alle de her hjørner, der stritter nedad, og runder. Det var den første side, så tager jeg den næste. Og den næste. Og vi har en mere. Og en til. Vi er der igen. Og dem her venter jeg lige med, fordi jeg har ikke fundet længden endnu. Den skal jeg lige have fundet først, inden jeg runder de hjørner. Men jeg skal lige have rundet den her på alle fire hjørner. Så det gør vi også. Sådan. Alle fire hjørner. Så skal man have besluttet, hvad det er for noget karton, man gerne vil have på den. Det er vigtigt, at man gør det først. Og jeg tror simpelthen bare, at jeg holder den her linje, jeg har gang i, og siger, at det skal være den samme. Og der er jeg så udfordret lidt, fordi min skæremaskine jo ikke kan under en tomme. Men så har jeg noget andet. Så jeg tager lige lidt mindre end en tomme. Sådan. Og så tænker jeg, at længden skal jeg også have, men den kan jeg eventuelt tage med en saks. Vi kigger lige der. Der. Hvor meget vi skal have. Ved du hvad? Den skal have så lidt, så lidt, så lidt. Så det kan man næsten ikke se, jeg har taget. Men det har jeg. Så runder vi hjørner igen. Ups. Ej, det kunne den godt. Det virkede bare som om den drillede. Er papiret måske jo for tyndt? Ja, lige før den ikke vil. Den er også lidt slidt. Så, nu gik det galt. Kom så. Så slap den. Vi prøver lige den sidste og håber på, det går. Sådan, det gjorde det. Det er, når det er så tyndt, så det er altså lidt svært at få den til det, men det skal vi nok finde ud af. Jeg sætter lige den her på. Nu er det jo så, at hvis man skal sværte kanter, så sværter I. Men det gør jeg ikke på det her. Sådan. Så sætter jeg den på her. Så. Så tager jeg min baseside og siger, at den her skal på. Og skal have en eller anden længde. Allerede fået griset den der. Er det den, der jeg har været oppe og røre ved? Jeg håber, vi går. Jeg skal have en længde, og den er her, siger jeg. Upti. Så håber vi, at den her vil igen. Det er kun lidt tynde, det driller, kan jeg se. Det må vi se, om vi ikke kan fikse. Sådan.
nu har jeg længden. Så skal jeg have den her placeret. Herover har jeg valgt at placere den der, ved min første side. Jeg kunne også have valgt at placere den højere op. Det er stadigvæk inde på den bagerste, jeg limer den fast. Men jeg tror, vi rykker den her ned lidt, ligesom vi gjorde på den anden, så der ikke er noget forvirring i det, jeg gør. Så det, jeg gør nu, det er, at jeg vender den her om, sætter en finger, så ved jeg, hvor meget lim jeg kan putte på. Og jeg limer altså godt, fordi det her det er det, der kommer til at holde hele trækket. Og alligevel ikke. Det er faktisk det, der kommer ind i albummet, der kommer til at holde sådan. Og så skal jeg lige have den til at sidde i midten. Sådan. Så skal jeg lige have den til at sætte sig fast. Sådan. Så nu er vi nået så langt. Så skal jeg have noget papir herinde på bagsiden. Og der er lidt i tvivl, fordi jeg overvejer faktisk, at det skal være den her. Og så på alle mine sider herinde er der ved at bruge. Det her igen. Er ved at bruge dem her. Men jeg er lidt i tvivl. Så nu starter jeg med at skære de her 6, jeg skal bruge. Og de er jo 4x4, så jeg skal bruge noget, der er lige lidt under 4x4. Så det laver jeg lige 6 stykker af. Der var 1. 2. 3. Og ej, nu lavede jeg den på 4, det skulle jeg ikke. Den skulle være lidt under 4. Den så også pludselig så blot ud. Og lidt under der. Det var 4. Det var 5. Og ups. Og det var 6. Det her, det er så dem, jeg skal have her. Og nu er det sådan, at ham her jo ikke er helt ens på dem alle sammen. Så på hver anden sætter vi de her, fordi jeg nu vælger, at det skal være det samme mønster. Så sætter vi dem lige hver anden, og så kan det godt være, at jeg fortryder bagefter. Bum, bum, bum. Det finder vi lige ud af, hvordan vi bytter rundt på dem. Fordi nu kan jeg allerede se noget, der ikke er så hensigtsmæssigt her. Tænker jeg. Så den her er fin. Så kunne man jo. Det kunne man jo også. Se, vi tager lige ham her ud. Og så tager vi... Nej, der er ikke nogen, der kommer til at passe. Han kommer ikke til at passe der. Kunne ellers have været sjovt. Men han gør det næsten. Ham kunne vi godt bruge der. Har vi så en anden en, der kan... De her to passer måske også lidt sammen. I hvert fald i monster der. Og så passer de her ikke. Der. Og der. Det tror jeg, vi skal have lavet lidt om på. Dip, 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 dip. Så lige de der. Se, det er altid det der. Sådan noget hygge-nygge. Noget, hvordan man får det til, så man synes, at det er, som man gerne vil have det. Det er meget sjovt, at den sådan
på en eller anden måde samler dem. Sådan. Og så er jeg jo så lidt i tvivl, om jeg vil have, se her, om jeg vil have den blå, fordi det er den, der er til at hive i, eller om jeg vil have flere af de her. Jeg tror næsten, jeg vil have det mere. Så. Denne her. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Så. Nu skal vi så have fyldt denne her ind under. Godt nok lige en anelse smallere. Skal måske tage en ny. Det skal jeg. Vi tager lige en ny. Og så skærer vi den lige 4. Og jeg skærer den på hovedet. Nej, det var ikke 4, det var lidt under 4. Skær den lige på hovedet, så jeg ikke får helt det samme mønster. Og så hvis den skal være der, så slutter vi med en øjne. Ja, jeg sætter den lige på og finder mig en markering. Sådan cirka der. Det jeg så gør nu, fordi den her klippemaskine er jo ikke så super glad for mine hjørner. Så nu prøver jeg lige at samle dem alle sammen og se om den kan det. Eller skal jeg tage halvdelen. Jeg tager halvdelen. Sådan cirka. Fordi den var ikke så glad for de der tynde sider før, så det gik bedre. Og her. Og de sidste. 3 stykker, tror jeg. Sådan. Så satte den sig igen. Sådan. Tager lige det hjørne der. Så. Så tror jeg, at de er der. Så tager jeg lige denne her. Og sætter her ind. Som det næste. Det er vores træk- og slip-håndtag. Det er lidt blødt det her. Sådan. Sådan. Og skål på det. Sådan. Så putter jeg alle dem her på. Og husk nu at sværte, hvis I skal have sværte. Sådan. Og side 3. Og den kommer der. Og side 4. Thank you.
side 5. Gå noget hurtigere, når jeg ikke skal svært alle siderne, kan jeg se. Men det er jo også principperne i den her side, I skal lære. Sådan. Sådan. Ej, det var god nok. Den så bare lige ud, som om den var blevet forkortet. Sådan. Så nu, hvis man træk, og så ville den simpelthen gøre sådan her. Nu sad jeg så lige og overvejede, om jeg ville have blå på de der sider. Det kunne jeg rigtig godt tænke mig, tror jeg. Nå, det her var min basis, så den må jeg i hvert fald ikke tage. Og det her, det var selve flipalbummet. Det jeg skal nu, det er, jeg skal faktisk tage sådan en syl, og så skal jeg starte med lige at sætte nogle huller her, og det behøver jeg ikke gøre det op. Så jeg finder midten, måle ud, eller gør det på slum, det er op til jer, og finder også lige midten her. Sådan. Så sætter jeg den her ned, hvor jeg gerne vil have den. Finder et sted, hvor jeg synes, at den sidder, som tankerne er. Og så tager jeg nu en blyant eller kuglepen og markerer der og der. Så tager jeg min syl igen og laver hul. Og jeg tager min syl igen og laver hul. Der. Inden der er små prikker på, så det lige om jeg finder den rigtige. Sådan. Nu lavede to huller. Nu vender jeg den op. Det her, det behøver I ikke at gøre. Men det gør jeg simpelthen, fordi det her, det er så tyndt papir. Og da det ligesom skal styre den vægt, der kommer på, så vælger jeg altså lige at tage et stykke karton og lime på her omme bagved. For at give det lidt mere stabilitet. Så jeg fylder simpelthen bare lim på den her. Det her, det er en ekstra ting. Ekstra, det behøver man ikke. Men det gør jeg, fordi at det jeg arbejder med lige nu, det er papir og ikke karton. Altså mønsterpapir og ikke karton. Så nu har jeg fået noget kraftigere hernede, hvor jeg sætter fast på, så jeg genskaber lige mine huller. Fordi det her stykke kommer til at bære hele arbejdet. Det næste jeg gør, det er, at jeg vender den her om. Så putter jeg lim her. Men det er vigtigt, at jeg lige holder lidt afstand til den her kant. Også i forhold til, at min lim nu er flydende, og den måske flyder ud. Så skal den helst ikke flyde ind under. Fordi det kommer jeg til at fortryde, hvis den flyder ind under. Sådan. Det næste jeg så gør, nu har jeg lim på, nu skal jeg også lige have det af fingrene, så tager jeg denne her. Så sætter jeg min brads i begge sider. Man kan jo også gøre det her med tapen, men jeg synes bare ikke rigtig tapen holder. Jeg kunne tænke mig, at den der brads, den var drejet lidt. Kan vi se. Så de står lidt sådan diagonalt der. Så tager jeg den her, og så skal jeg ind og ramme hullerne. Og der skal man jo helst være lidt hurtig, fordi jeg har jo lim ude på mine sidestykker. Og de skulle helst ikke lime fast, før de er, hvor de skal være. Og det var der. Vender om. Og får hævet godt ud her. Sådan. Nu har jeg så egentlig lavet mit trækkesystem.
som simpelthen virker her. Det jeg så gør nu, det er, at jeg tager min basis side. Sådan. Så limer jeg den her på, og der sørger jeg selvfølgelig for, at omkring det her holdestykke, at der er helt sikker på, at det er limet godt. Selvfølgelig skal hele siden være monteret godt. Men der, hvor selve krafttrækket bliver, er det jo vigtigt, at det sidder ekstra godt. Heroppe er der ikke noget træk. Sådan. Og så monterer jeg den. Bum, bum, bum. Så. Når lige at dreje min brads, så de kommer til at sidde sådan lidt rumpe. Den ene her er ikke lige så kvadratisk som den anden, kan jeg se. Det er lidt sjovt. Så tager jeg min bone folder og sikrer mig lige, at jeg får trykket alt godt fast her. Så er det her faktisk basisside 9 i en drengeudgave. Og så sad jeg lige jo overvejet, om man skulle have sådan noget inde i. Det kunne jeg jo faktisk godt. Jeg har flere af de her ark, så det kunne jeg faktisk godt. Det tror jeg altså lige, jeg vil lege med. Jeg vil lige blive i ekstra god tid, fordi det her, det er en video nummer 2, så jeg leger lige lidt videre med den her. Nu skal jeg jo, nu skal jeg fast på. Jeg skal stadigvæk have bredden på 4, men jeg skal bruge en anden højde. Og det er jo fordi, jeg har taget en tomme, eller en halv tomme af. Så nu burde denne her jo være 3. En halv plus noget af. Ja. 3,5. Der. Sådan her. Jeps. Så det var 3,5 og lidt ned. Det var 2. 3,5 og lidt ned. Det var 3. Sådan. Sådan. Så prøver vi lige. Jeg kan også have den på hver anden. Sige, den er blå. Den er hvid. Den er blå. Den er hvid. Og den er blå. Så nu prøver vi at gøre det modsat. Der. Så bliver den hvid. Så bliver den blå. Nej, de skal være blå. Jeg finder lige, måske, hvor har jeg gjort af den? Der. Jeg finder lige et blåt ark mere. Den var lige her. Sådan. Og så skærer vi den lidt mindre end 4. Og så mangler jeg 2 styk, der er mindre end 3,5. 2 styk. Sådan. Så skulle de gerne være der alle sammen. 1, 2, 3, 4, 5. Det er der her. Og så klipper jeg dem sammen ligesom før. Jeg synes bare ikke, jeg fik det ned i. Det gør jeg heller ikke. Er der for mange igen? Sådan. Vi prøver lige. Det skal jo komme helt ned i hjørnet. Sådan. Og den anden. Sådan. Og de 2 sidste.
her. Så. Det her, det er og bliver altså et af mine favoritsider. Jeg synes simpelthen, det er så smart. Smart system, og når man først har lært det, så er det altså også forholdsvis nemt at lave. Og selvfølgelig kan vi alle sammen lave fejl. Det gør jeg også. Nu er der så næsten kun tilbage at sige, at jeg håber selvfølgelig, at I kunne lide denne video, at I kan lide min serie, og I vil fortsætte med at se den, at I vil lade jer inspirere til at lave sider i jeres eget album, og simpelthen sammensætte det, som I har lyst. Sådan et album skal jeg også nok vise. Det er ikke sikkert, jeg viser, at jeg laver det, fordi det er jo bare siderne, vi har lavet før. Det her kunne jo være en side i det album, og den hedder jo side 9, men det er jo ikke sikkert, at den bliver side 9 i det drengealbum, jeg kunne lave, som jeg ligesom er startet på her, kan man sige. Så men det skal jeg nok vise jer. Nu skal vi have lavet det her album færdigt først, og det består jo af 6 sider, og det var det, der hed Bass Dame. Og det består af 6 bladersider, det var side 1 til 12. Og det her, det er så det, der er side 9. Jeg skal nok vise jer det igen, hvordan det ser ud. Sådan, se, nu virker den her. Sådan. Og den er fin. Så. Men det her, det var jo egentlig den side, som I skulle have set mig lave. Men når vi ser det her, så er det jo det samme. Det eneste, der er forskel her, det er, at jeg har ikke puttet noget på bagsiderne her. Og det vælger I jo helt selv, om I vil gøre på jeres. Det kan også godt være, at gøre det, når jeg kommer til det, der hedder samling og pyntning af album. Jeg så vælger at vil lave noget der. Det er ikke helt besluttet endnu. Men det her, det er så den side, der passer til vores album 2, side 9. Og denne her, det er også side 9, den passer så bare til et nyt album, jeg ikke har lavet endnu, men som jeg nu er begyndt på. Og det var jo simpelthen fordi, at den video, jeg lavede, den blev små 50 minutter. Og så efter 4 minutter starter min mikrofon med at lave skrattelyde, og det gør den så hele videoen igennem, så den vil jeg ikke udsætte jer for. Men tommel op, bliv abonnenter på min side. Kom tilbage og se de øvrige sider, jeg har lavet, enten i album 1 eller album 2. Men det var nok for nu. Hej hej, vi ses.